Og ponyer plages hver sommer af hestebremser og fluer. Nu har hesteejere fundet en noget farverig løsning på problemet. Spraymaling og zebradragter. Det er pænt. Jasmin Bensen bor sammen med sine heste på et gård i Sønderjylland. Det samme gør masser af irriterende insekter, men det er der råd for. Vi skal have ham stribet. Det hjælper imod klager og bremser, har jeg ladet mig fortælle, og jeg har prøvet det med mine 2 små til at starte med. Det virker super. Der er indkøbt spraymaling og malerstifte til kvæg i forskellige farver. I dag skal 3 heste have malet striber. Jeg havde aldrig selv overvejet det. Jeg ville have haft sådan en fancy stribedækning i stedet for. Men da jeg så på Facebook, at folk de var begyndt at farve hesten stribet, der kunne jeg da egentlig godt se, at det må jo være det samme. Har du sådan studeret, hvordan striberne skal være i forhold til en zebra, eller maler du bare? Nej, jeg har bare malet dem stribet. Jeg tror ikke, det ligner et zebra specielt meget. Kan det stå pænt? På en gård i Kruså har man valgt en helt anden taktik. Her bruger man dækner, så hestene til forveksling ligner en zebra. En vi kender, hun havde købt sådan et, og hun synes virkelig, det var helt vildt godt. Og så tænkte jeg, at så skulle de have sådan et. De er slet ikke så urolige ude på markerne. Før det stod de nærmest så stejlet og bukket og viftet rundt med det hele. Altså, de kunne slet ikke have det. Undersøgelser fra Ungarn og Sverige viser, at zebrastriber virker mindre attraktive på insekterne. Det kender dyrlæge i Zoologisk Have Mads Bertelsen til. Det er faktisk ikke så tosset, som det lyder. Man har fundet ud af, at de bidende fluer, klæger kalder vi dem i Danmark, de kan godt lide ting, der er ensfarvet, og de bryder sig ikke om ting, der er stribet. Så de opsøger altså en sabelantilop, før de går på en zebra, har man fundet ud af. Jasmin Bensen er ved at male den sidste hest færdig. Om lidt kan den være i fred på folden, i hvert fald fra insekterne. Nogle de er stoppet op, og så har de simpelthen stået og kigget på dem, så hvad er det for nogle dyr? Jeg synes ikke, det er sådan, de skal rende rundt med de der farver på kroppen. Nej, jeg synes, det er værre, hvis de skal have et dækken på. Så kan man jo sige, at de ser jo ikke sig selv i et spejl. Så de kan ikke se, hvor grimme de er. Og flere rideudstyrsbutikker kan ikke følge med efterspørgslen på zebra-dækner. De må simpelthen melde udsolgt.